Velkommen til CM Lassen. Nu giver dig en kort gennemgang af, hvordan vores hjemmeside virker, hvordan du kommer til at logge ind, og hvordan dine ordre gennemføres. Når du har skrevet cmlassen.dk i din webbrowser, kommer du ind på vores hjemmeside. På vores hjemmeside har du to muligheder for at gå til vores webshop. Enten kan du trykke på knappen i toppen, der hedder B2B Webshop, eller du kan følge linket, der hedder Gå til B2B Webshop. Når du klikker på den, så åbner en ny fane op, og her har du vores webshop. For at logge ind i webshoppen, kan du allerede være oprettet som kunde ved CM Lassen, og derfor kan du måske bare bede om at få dit password. I venstre side finder du Forgot Password. Den kan du klikke på. Udfyld din mailadresse og klik Submit. Nu sender systemet en e-mail til dig, og i den e-mail, der står der glem password. Forgot password, den har vi her. I den mail, der har vi en lang streng, der hedder, den ser sådan her ud. Hvis du højreklikker på den, har du mulighed for at kopiere den. Du kan så gå op i din webbrowser, der hvor vi før skrev www.cmlassen.dk. Højreklik igen og indsæt. Tryk på Enter, og du rammer Forgot Password. Her skal du skrive din mailadresse igen, og skrive det kodeord, du gerne vil have. Kodeordet, det skal du gentage identisk nedenfor, og klik på Submit. Du er nu klar til at logge ind. Du vælger igen din e-mailadresse, og nedenfor dit kodeord, du lige selv har valgt, og klikker på Login, og du er nu klar til at gennemføre din første handel med CM Lassen, eller i hvert fald den første handel på vores nye hjemmeside. Systemet er bygget sådan op, så du vælger her 12 af gangen, den ligger underforpakket med 12, og det vil sige minimumskøbet, det er 12 styk. Det kan også være, at du vælger en anden vare. Der er en stor menu, lang række menupunkter i venstre side. Det er bare at slå sig løs. Når du har valgt de produkter, du ønsker, går du op til højre i kurven. I kurven har du også mulighed for at ændre de forskellige produkter. Den vil jeg ikke have alligevel. Kan jeg trykke på Delete, således den forsvinder. Den her, den vil jeg faktisk gerne have 1200 stykker af. Og jeg kan nu gå videre til min ordre detalje. Når jeg har set, at min ordre er i orden, klikker jeg Confirm, og jeg sender ordren. Det tager lidt tid, for den går ind og ser, at alt er på lager, og alt er, som det skal være. Og du får en bekræftelse, der hedder Your order has been successfully sent. Din ordre er nu modtaget af vores ordrebehandlingssystem, og vi bearbejder den snarest muligt. Når du vil logge ud, klikker du på den lille dør med pilen på, og er nu ikke længere logget ind. Er du i det uheldige tilfælde, at du ikke kan få et password, det vil sige, at du har klikket på Forgot Password, du har indsat din mailadresse, klikket på Submit, og den siger, der er noget galt. Så går du tilbage til login og trykker på Create Account. Den sidder her, den lille knap, og udfylder firmanavn og adresse, kontaktperson, e-mail, CVR-nummer. Du skal også bekræfte hernede, at du ikke er en robot. Og der skal vi i det her tilfælde vælge billederne med trafiklys. Klik på bekræft, og den har nu accepteret, at jeg ikke er en robot. Når jeg har udfyldt alle felterne, klikker Create Account, så er der fri adgang igen. Igen skal du bemærke, at der er kodeord hernede, hvor du selv skal vælge dit kodeord. Og du kan den vej også få adgang. Det betyder, at man kan have flere kontier til samme firma. Hver konti har sin egen e-mailadresse, og flere indkøbere kan således bestille varer direkte ved CM Lassen.